Hej alle sammen og velkommen til en ny Wish-video her på min kanal. Det er rigtig længe siden, jeg lavede den sidste Wish-video. Det er snart et år siden, så jeg synes, det var på tide at lave en ny. Og jeg synes stadig, det er rigtig sjovt at lave den her serie, og det ser også ud, som om I synes, det er rigtig sjovt. Så lad os komme på Wish. Nå, hvad har vi så? Torshammer. Så man selv skal bygge? Det gider jeg fandme ikke. Okay, lys i badet. Hvad er det her? Singing, recording, dancing. Den tror jeg kunne være meget sjov at lege med. Det er sådan en, der gentager, hvad man siger. Den skal vi have. Der var den første ting. En LED-kasket. En pude, der forestiller en træstamme. Ser ikke behageligt ud. Lys i toilettet. En candyflossmaker. I mange forskellige farver. Jamen, jeg skal da prøve at lave candyfloss. Bye. Så har vi to ting. En dåseåbner, som åbner hele låget på en gang. Hvorfor er den ikke helt vildt skarp så? Til 18 kroner, så lad os prøve den. Så har vi tre ting. En bold, der kan flyve og lyse. Jeg kan meget godt lide ting, der flyver eller lyser. Den her gør begge dele. Jamen, den prøver vi. Det var fire ting. Lad os se, hvad der er populært lige nu. Lys i toilettet. En klo-maskine. Skal man putte penge i? Så kommer nogen og tømmer den en gang imellem. Lad os da bare prøve den. Skyde med kyllinger. Den der mode i Asien der. Ghost sensor. Ej, hold kæft. Så kan man finde spøgelser. Der er min lysende tommelfinger. De var ret sjove. En 3D-printer. Jeg har altid gerne vil lege med sådan en. Den er lidt dyr, men lad os da bare købe den. Har du gal en bruser? Laserhandsker. Ser rimelig syret ud. Ja, det skal vi sgu prøve. En M&M's t-shirt. Den må jeg have. Jeg plejer jo også altid at bestille noget tøj. Jeg kunne mere være sjovt. Hvad fanden er det? En mini gasblus. Kan du have sådan en kogeplade i lommen? Hvor er det grimt, det der. Rende rundt med chicken nuggets og... Jeg er nødt til at prøve at købe den. Tænk at blive vaccineret med den der. Et tæppe, der forestiller en pizza. De bliver bare ved med at dukke op, de der kyllinger der, man kan skyde. Jamen, så prøver vi dem da. Og jeg er også ved at løbe tør for tid nu, så vi må hellere komme til kassen. Sådan, det blev 2.852 kroner og 14 øre den her gang. Jamen, så er der ikke andet for end at vente på, at tingene kommer. Det er meget forskelligt, hvor lang tid der går. Men de sidste par gange er der ikke gået så lang tid. Jeg gætter på 36 dage. Der er kun gået 19 dage, og alle Wish-pakkerne er ankommet. Det er ret vildt. Det er en rekordtid igen. Jeg synes, Wish bliver hurtigere og hurtigere for hver gang. Men lad os lige rydde bordet, så vi kan se noget. Ja, der er fandme tung, den her. Jamen, vi starter med en mindre pakke. Den her. Spændende. Det var den der laserhandske. Sådan ser den ud. Sådan der. Wow. Okay, den virker. Jeg tager den lige på. Ligner noget fra Mission Impossible. Okay. Nu er jeg lige skulle prøve den i mørket. Okay, jeg prøver igen. Okay, jeg håbede det var sådan nogle laserstråler. Den laver bare sådan et stjernelandskab, ligner det. Jeg ved ikke lige, hvad man skal bruge den til. Vi tænder lyset igen. Vi kigger videre. Vi tager en lidt større pakke den her gang. Fedt. Det var den der candyfloss-maskine. Den er godt nok blevet kastet rundt. Spændende. Og en instruktion på engelsk den her gang. Det kunne være, at jeg skulle læse den lidt grundigt, så det ikke går ligesom den der popcorn-maskine. Godt, jamen nu har jeg læst så grundigt op på den, som jeg kan. Så nu hælder vi sukker op i den. Og det er sgu ind i midten her. Godt. Jamen så prøver vi at tænde. Ikke noget røg indtil videre. Hvornår kommer der noget? Den er ikke varm i hvert fald. Jeg synes ikke, der sker så meget. Okay, nu er jeg lige skilt den ad og fandt ud af, at en af kontakterne var gået i stykker. Så nu har jeg repareret den, så lad os samle den igen. Så lad os prøve igen. Nu bliver den varm. Giv mig så noget candyfloss. Jeg forstår ikke rigtigt, hvor det skal komme ud. Hvad? Hvad, der sker noget nu? Åh, fedt. Okay, hvad kommer så? Er det ikke sådan her, de gør på bakken, tror jeg nok. Det virker bedre i hvert fald. Det bliver en meget lille candyfloss, det her. Jeg tror ikke, der er mere sukker nu. Og den er meget hård.
Vi prøver lige igen. Så meget sejt ud. Ligner sådan en spindelvæv. Jeg ved ikke, om jeg gør det her rigtigt. Det bliver i hvert fald en flottere candyfloss nu. Det var andet forsøg. Ja, det var bedre. Det smager sgu af candyfloss. Yes, det var den. Lad os åbne en til pakke. En mindre ring den her gang. Det var en trøje. Eller en t-shirt. Jamen, den tager jeg lige på. Så er jeg blevet til pomfritter. McDonald's pomfritter. Den er ekstremt tynd og ret forvirrende at se på, umiddelbart. Jamen, så lad os åbne den her. Endnu en lille pakke. Den her er jeg virkelig spændt på. Det er den der dåseåbner, som skulle åbne hele låget. Mystisk. Jamen, vi henter nogle colaer. Godt. Jamen, vi prøver. Så den her ned over den går jeg ud fra. Det virkede ikke. Okay, der sker noget. Hvad fanden? Okay. Det ser mystisk ud, så jeg kan samle låget op nu. Jeg har virkelig skåret den clean af, vil jeg sige. Ja. Jamen, sådan kan man også åbne en dås. Den er virkelig, virkelig skåret perfekt af, den her. Lad os lige prøve igen. Så den her ned. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Men det virker. Jeg frygtede lidt, at den ville være skarp i kanten her, men det er den ikke. Vi tager endnu en pakke. En halv stor en. Og den der sjove kaktus. Og en instruktion igen på engelsk. Hvad sker der? Jamen, vi prøver at tænde den. Hallo? Hej. Hej med dig. For at gå dumt. Skulle den ikke også kunne synge? Hold op. Hold så kæft. Det er en ny sang hver gang. Den er sgu da meget fed. Lad os kigge på en ny pakke. Og lad os lukke den her. Vi tager den her. En mindre pakke. Ah ja, det var de der underlige kyllinger der, man kunne skyde afsted. Så skal den vel bare sidde på fingrene, eller hvad? Se om jeg kan ramme kameraet. Hvad er ideen i det her? Det er sgu da ikke sjovt. Prøv lige at strække den mere ud. Jeg skal lige ramme linsen. Sådan da. Hvis der så i det mindste var en skydeskive eller et eller andet, man kunne ramme, man bare skyde dem afsted. Jeg synes ikke engang, de rører så langt. Måske de kan sidde fast på noget. Jeg er med på en væg. Okay, den sidder faktisk fast på væggen. Jamen, det var katapultkyllingerne. Lad os kigge videre. Vi tager den her gang. Det var en flyvende bold. Den var der. Lad os se. Powerknap. Jeg ved ikke, om man kan styre den. Hvad gør man så? Wow! Fly igen. Den virker sgu da overhovedet ikke. Der er ikke kraft nok på den, til den kan flyve opad. Jeg ved ikke, om det er meningen, at man bare skal stå og skubbe den. Nå, den var skøjet dårlig. Vi kigger videre. Vi tager den her nu. Okay, det var en til trøje. Den tager jeg lige på. Nej, går væk. Så er jeg blevet til M&M's i stedet for. Den er sgu da meget cool. Den er lidt tykkere stof end den anden, så lidt bedre kvalitet. Nå, vi har to store pakker tilbage. Jamen, vi tager den her. Det var sådan en slikmaskine. Eller sådan en klonmaskine. Okay. Fedt. Så skal jeg selvfølgelig lige bruge noget slik, så jeg skal lige ud og handle.
Yes. Der er en masse små slikposer her. Yes, så er vi klar. Så har jeg en masse slik til den. Og den skal bruge de helt store D-batterier. Så skal der være noget slik ned i. Og en slikpind. En skumfidus. Jamen, så lad os se, om jeg kan fange noget. Hvordan tænder man? Der er faktisk nogle mønter med. Jeg ved ikke, om man skal bruge dem. Men det prøver vi så. Yay! Den musik der. Og hvad gør man så? Ja! Det er spændende. Nej! Kom nu! Ja! Ej! Okay, men er på tid. Vi putter nogle flere penge i. Jeg fik den! Sådan der. Jeg fik en. Ja! Sådan. Ej, man kan ikke komme ned. Godt være, at man skal have noget meget mindre slik. Men den virker da. Nå, nu har vi faktisk kun én pakke tilbage. Den er til gengæld også stor. Det er den der 3D-printer. Det står også her. Det bliver spændende. Det ser allerede kompliceret ud. Og en meget tyk manual. Heldigvis på engelsk. Jamen, jeg skal lige læse en manual og samle en masse, tror jeg. Nå, jeg kunne ikke finde ud af at samle den der 3D-printer, så nu er jeg taget hjem til min kammerat Andreas, som også hjalp mig med den der Tesla-coil der. Han er rigtig dygtig til elektronik. Så er den klar, Niki. Så kan du bare gå hjem og printe. Fedt. Jeg glæder mig. Så er 3D-printeren samlet, og jeg kalibreret det hele. Det var et rimelig stort projekt. Men lad os prøve at printe noget. Jeg har lige forberedt en fil over på min computer, hvor jeg har lavet mit TopGo-logo i 3D. Så det har jeg lagt over på et memory card her. Så lad os sætte den til at printe. Print. Yes. Den varmer lige op først. Pladen skal være 60 grader varm, og selve printerhovedet skal være 210 grader varmt. Så sker der noget. Men det går meget langsomt. Så det kommer til at tage tid, det her. Så er den færdig med at printe. Det tog helt nøjagtigt 1 time og 33 minutter. Så det tager lidt lang tid. Men nu er den færdig. Jeg synes, den ser nice ud. Gaben sidder fast. Sådan der. Det blev sgu da super fint. Min første 3D-print. Og det er rigtig hårdt plastik også. Men det er lidt vildt, det tager en halvanden time at printe sådan en lille logo her. Så hvis jeg skal printe et kæmpe logo, der fylder hele pladen, så tror jeg, det tager flere dage. Men det var en sjov omgang som altid. Jeg håber også, I synes, det var spændende. Hvis I har nogle gode forslag til ting, jeg skal bestille for Wish næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Vi ses i den næste video. Hej!